Hej, velkommen til Succes Veterinær Praksis podcast nummer 61. Jeg hedder Søren Prejstrup. Den her podcast er nummer 9 i en serie på 11 om markedsføring for dyrlæger. Og hvis ikke du har hørt de andre i serien, så kan det give god mening at gå tilbage og høre dem i rækkefølge. De bygger nemlig på hinanden, og den første i serien er nummer 53 med i Potter. Han fortæller os lidt om, hvad alt det her med markedsføring i det hele taget er for en størrelse. Jeg startede med at sige, at der ville være 10 podcast i den her serie, men nu er det altså så blevet til 11, og det er på grund af den podcast, du lytter til lige nu. Den har jeg skudt ind i rækkefølgen og handler om at blive synlig i medierne. Egentlig snakker vi meget om digital markedsføring, men medierne er selvfølgelig også den trykte presse og i tv. Men der er en del digital baggrund ved det her, og Lotte Hansen, som jeg snakker med i dag, hun kommer også ind på det her med digitale fora. Vi har snakket meget om hjemmeside, om e-mail, om at blive synlig på både Google og på Facebook. Og hver gang så kommer eksperterne ind på, at de anbefaler dig at have styr på præcis hvem det er, du taler til. Lige så meget som at have styr på, hvad det er, du siger. Du skal altså ikke tale til hvem som helst. Du skal nemlig vælge dig nogle helt bestemte typer ud og kommunikere direkte til dem. Og det er også en pointe, som Lotte Hansen kommer ind på i interviewet her. Det er et kort, intenst interview, og der er en endefuld i luften. Så hvis ikke du sidder ned, så prøv at finde noget at holde fast i, for det kommer til at gå stærkt. Og når nu du så skal være synlig på medierne, så skal du selvfølgelig også have et emne at tage op og et emne at blive synlig på. Så derfor har du brug for den her PDF-guide, som jeg har lavet til serien om online markedsføring. Det er en PDF-research-guide, hvor at jeg giver dig 50 idéer til artikler og til indhold, både til video og Facebook og så også til pressemeddelelser, som du bare kan tage og bruge af. Men jeg viser dig også, hvordan jeg har fundet de 50 idéer, sådan at du kan finde dine egne, hvis ikke der er nogen af de 50, der passer dig. Men du er i hvert fald velkommen til at tage og plukke i den liste. Den plus lidt ekstra gode sager kan du finde over på hjemmesiden i shownoterne til det her afsnit. Der er selvfølgelig også links og noter til det, Lotte og jeg vi snakker om her. Det er alt sammen samlet på sivp.dk/61. sivp.dk/61. Og så over til interviewet med Lotte. Hej Lotte. Hej. Og velkommen til podcasten. Tak. Det er jo dejligt, at du vil stille op, og jeg havde ligesom lavet den her serie om online markedsføring for dyrlæger, og så havde jeg ligesom glemt lidt, at der er jo også noget, der hedder mindre online tilstedeværelse, og så har jeg jo brug for en der er kyndig i kommunikation, og som ligesom kan hjælpe os lidt med at prøve at få noget synlighed i medierne. Så det er jeg rigtig glad for, at du har lyst til at stille op og ligesom prøve at fortælle os lidt om din vinkel på den slags, så fortæl os lidt om, hvordan at vi ligesom kan komme igennem til journalister og til nogen, der sidder med kommunikation ellers. Ja, det bliver spændende. Jeg ved, du laver en del i kommunikation og brandoptimering og sådan noget, men kan du ikke lige sådan give en introduktion til, hvad du egentlig bruger din dag på? Eller hvem det er, du er? Det vil jeg da gerne. Jeg kommer fra firmaet Hansen og Ersbøl Agenda. Vi er to partnere. Det er mig, der er Hansen, og så har jeg selv og Ersbøl som partner. Og vores udgangspunkt er, at kommunikation, det er måske lang tid lidt for ofte har handlet om modtager. Det må meget gerne handle om afsenderen, men afsenderen er ikke interessant i sig selv. Afsenderen bliver først interessant, når vedkommende løser nogle samfundsproblemer. Så vores sådan, grundprodukt handler egentlig om at gøre det, man kan til nogle løsninger på nogle samfundsproblemer. Vi arbejder meget med FN's verdensmål, for at sige, kan vi også herigennem vise omverdenen, at vi er med til at løse nogle samfundsproblemer, og måske endda gøre det endnu bedre, hvis vi er flere om at løse problemerne. Så vi arbejder med kommunikation, men vi arbejder med det som udgangspunkt for at sige, at man også kan gøre samfundet bedre. Det er ikke sådan klassisk markedsføring og reklame, det vi laver. Nej, men og det er jo sådan lidt også det, jeg synes er rigtig interessant, fordi at vi jo som dyrlæger jo tit synes, at vi har noget på hjertet, og faktisk ikke er så trygge ved at skulle markedsføre os selv. Men vi faktisk jo synes, at vi er dyrlæger for dyrenes skyld, og ligesom har et eller andet budskab, eller hvad skal man sige, vi har et kald mere end at vi sådan er sådan benhårde markedsføringseksperter, der ligesom kan få forretningen til at løbe rundt, uanset om vi er dygtige dyrlæger eller ej.
Og så har vi jo også sådan for nylig haft efter verdenskongressen sådan en tur i mediemøllen med de kortsnudede hunde og den mangel på livskvalitet, de har sådan noget, hvor vi ligesom også prøver at gøre verden, om ikke andet i hvert fald for en lille udvalgt gruppe dyr, til et bedre sted. Så derfor synes jeg netop, at den her indgangsvinkel er meget relevant for os og interessant for en snak. Ja, jeg havde også noget at komme efter. Ja. Og jeg havde nemlig sådan jeg skrev en pressemeddelelse for nogle år efterhånden siden, hvor vi havde en kanin med noget, der hedder kaninpest, som er sådan en smitsom sygdom, der slår dyrene ihjel. Og der skrev vi så en pressemeddelelse i den forbindelse. Det var sådan en rigtig lang og meget uførlig beskrivelse af sygdommen, sådan halvanden, to sider eller et eller andet, og jeg synes, jeg fik læst korrektur på det. Jeg synes faktisk, at det var sådan ret godt, og jeg havde lavet en del research for at få det korrekt og sådan noget. Så den forventede jeg mig meget af, og jeg sendte med sådan med stor spænding, så sendte jeg den pressemeddelelse rundt til alle de e-mailadresser, jeg kunne finde på hjemmesiden og rundt omkring, og så ventede jeg spændt på, nu skulle det virkelig tage fat i medierne her, og så skete der absolut ingenting, eller det vil sige, der var en enkelt lille hjemmeside sådan ude i et hjørne et sted, der ligesom fandt den, og så bare gentrykte min tekst, og så var der ligesom, det var et lille, det var en fuser, synes jeg, og så tænkte jeg på bagefter, hvad skete der der, fordi jeg synes, at det var jo fagligt korrekt, og det var jo spændende emne, og det var vigtigt for de her kæledyr, selvom at kaniner måske er meget lille område, så var det da trods alt vigtigt for samfundet og sådan noget, altså, så jeg synes jo, det var enormt vigtigt, men jeg har så siden lært noget om, hvorfor at det var, at den ikke landede så godt. Men jeg ved ikke, har du et bud på det, han har sagt? Eller det var måske sådan et indgang til det, vi ligesom skulle snakke om, at du måske kunne ligesom prøve at lære os lidt om, hvorfor at den ikke lander så godt, sådan en. Jamen, altså man kan sige, det lyder som om, at der er sådan en masse tekniske ting til en pressemeddelelse, som du også selv siger, som du ikke har opfyldt i forhold til at gøre den relevant for læseren og kort, og hvad er nyheden egentlig og sådan noget. Men jeg vil så sige helt overordnet, hvis kaninpesten kun rammer kaniner, og man måske ikke kan... Altså, det vigtigste er jo, hvis du vil gøre sådan en historie relevant, så skal du finde ud af, hvor mange kaninejere er der i Danmark, hvad er sandsynligheden for, at det rammer dem, hvad kan de gøre? Altså, jeg vil sige det sådan helt overordnet. Hvis jeres historie kun handler om dyr, så er I allerede udfordret i forhold til, at hvis det er dyr, hvor det, at de bliver syge, eller det, der er værre, påvirker mennesker eller fødevarer, så er det i allerhøjeste grad relevant for pressen. Og så skal I meget tidligt i jeres historie gøre opmærksom på, hvorfor det kan gøre det. Hvis det er sådan meget, hvad kan man sige, dyr for dyrenes skyld, for at sige det sådan lidt kynisk, jamen så er det ikke lige sikkert, at Jyllandsposten står og tænker, at nu skal vi lave en kaninhistorie i forhold til sådan nogle almindelige nyhedskriterier om samfundsrelevans og sådan noget. Og så tror jeg egentlig, at det er så at finde nogle fora. Det er meget vigtigere. Altså, jeg er sikker på, at der for alle jeres dyr er ret interessante fora på nettet, som man aldrig skal underkende. Altså, selvom det ikke er det her, det handler om, så vil jeg sige, at min oplevelse er, at man i den grad skal bruge nettet og de fora, der er for folk, der er interesseret i noget. Fordi de kommer til at sprede tingene, og i virkeligheden når man mindst lige så ofte sin målgruppe, end man gør ved klassiske journalister. Det, man også kan tænke på, det er jo, at der er en stor gruppe mennesker, blandt andet næsten alle mennesker under 30 år, som ikke læser aviser længere, Så det at gøre sin historie relevant og nærværende for nogle grupperinger på nettet, fordi man ved, man også meget hurtigt kan finde ud af, hvordan deres interesse er, det er jo absolut vigtigt. Hvis du gerne vil nå de bredere medier, som jeg sagde før, så sagde du så selv, at du synes, det var samfundsrelevant med en kanin, og det må jeg bare sige, det synes jeg måske ikke lige, det er. Altså, jeg er sådan set ligeglad med, hvordan kaninerne går og har det, men hvis jeg nu selv havde en kanin, eller min datter havde en kanin, eller jeg vidste, de havde kanin op i børnehaven, så ville det jo være relevant. Så hvis du vil gøre en dyrehistorie relevant, så som sagt, husk data i forhold til, hvor bredt er det her egentlig. Ja. Og det vil jeg sige, det er interessant. Og så skal man selvfølgelig passe på, men jeg synes faktisk, mange af jeres historier, de er underspillet i den danske dagspresse, altså der var mange historier omkring smittefare og hvad der sker, når man kommer ind på sygehuset, hvis man er smittet med MRSA og sådan noget, som kørte under radaren i årevis. Og vi andre, vi vidste ikke, hvad der var op og ned på dem. Og sådan noget, hvor jeg sådan har en fornemmelse af, at noget, der sker i jeres verden, man bliver, altså, jeg vil sige, det er en god idé at kommunikere noget mere, fordi man har næsten på fornemmelsen, at dyrlæger, de sådan er en del af en eller anden
landbrugslobby, som er interesseret i, at det her ikke kommer ud. Ja. Så nogle gange kan det, at man kommunikerer så elendigt, som I vitterligt gør, hvad jeg mener, fordi der er trods alt mange dyreelskere i det her land, og der er også mange... vi lever ligesom også af landbrug. Altså, så det at opleve sin kommunikation, synes jeg bestemt er interessant. Så, ja. Hvad er det, der så gør det elendigt? Jamen det er jo, at vi hører ikke særlig meget om det. Altså, og det er i sig selv elendigt, fordi så kommer der de historier, vi så hører, det er sådan nogle ting, man tænker, hvorfor har jeg ikke hørt om det? Det er da vigtigt for mig, om jeg kan sidde nede i venteværelset og blive smittet med en dyresygdom, fordi at de ikke gider at lukke vedkommende ind på den relevante afdeling op på hospitalet. Eller at man får at vide, at medarbejdere på i stalle og sådan noget faktisk, at deres børn ikke kan komme af med en hastbetændelse, fordi de er blevet immune over for noget antibiotika. Og, altså, det er jo sådan nogle, hvis sådan nogle historier, de kører rundt, så de kan jo være mere eller mindre sande. Det kan i sig selv være et problem, at man bliver misinformeret. Men som udgangspunkt siger man jo, hvis man ikke også bidrager med ordentlige informationer og viden omkring ens branche, så er man ekstremt sårbar, når de dårlige historier de kommer. Og det, der vil jeg sige, der synes jeg, at jeres branche, den har sådan et... Den har ikke verdens bedste karma i forvejen. Altså, hvis man ikke kan komme med nogle relevante historier, hvor man viser, at man hjælper samfundet, og man måske hjælper dyrene, jamen, så kan det være svært. Ja, fordi vi sidder nogle gange lidt og sådan klager lidt over, at folk de sådan peger på os, og så i medierne får vi skyld for ligesom at have enten have for stor priskonkurrence, eller have for stor prisvariation, og så næste gang, så er det fordi, at priserne ligner for meget hinanden, og så er de for høje, og så er der sådan, der er nogen, der kører lidt på os på den måde, og så er der også nogen, der sådan kører lidt på en del dyrevelfærd, og sådan, at der er nogle dyrlæger, der har manglet ligesom at råbe op, i tide og sådan noget. Så det er rigtigt nok, at der kører sådan nogle sager indimellem, hvor vi ligesom måske føler os lidt frustreret over at få dem smidt i hovedet. Men det er så lidt til dels vores egen skyld, er også lidt det, jeg hører dig sige. Jamen det mener jeg. Altså, fordi selvfølgelig har I relevante historier at komme med. Altså det er selvfølgelig klart. Altså, det oplagte er jo at gøre det i fællesskab. Altså, og det, man kan jo starte med at prøve at sige, hvad er der for nogle, altså bare sådan med, hvad er der for nogle tendenser, der rører sig inden for dyrs velfærd. Altså, og på den gode og den dårlige måde. Altså, jeg kender privat en dyrlæge, som har forsket i kræft for hunde og katte, og det er jo mega interessant rent faktisk, hvad det er for nogle ting, der kommer frem der, og hvordan det egentlig minder om mennesker og sådan noget. Men altså samlet set, der vil jeg sige, jeg synes ikke, I er gode nok til at opsamle jeres viden og gøre det relevant for os andre. Og der er jo to kriterier. Det ene, det er, hvad kan man sige, som jeg sagde før, det er samfundskriteriet. Hvornår bliver det relevant for samfundet som helhed? Hvornår er det vigtigt? Og så det andet kriterie er jo, at der er mange mennesker, der godt kan lide dyrenyheder. Og det, der ryger man så ind under nyhedskriterier, som ikke er sådan et klassisk nyhedskriterium, men det er sådan noget nyttighedskriterie. Altså du kan jo... Hvis du har en god dyrehistorie, så er der meget stor sandsynlighed for, at du kommer ned i sådan den sidste nyhed i TV-avisen lige før vejret. Og der har vi brug for sådan en lidt fyldig god nyhed. Hvor man kan sige, at det kunne da sagtens være, at I havde nogle positive historier om, at et eller andet, I har gjort, som så... Altså det kunne da godt være, at din kaninnyhed kunne komme ind der, hvis den altså havde en happy end. Det havde den så ikke lige den der, men jeg kan godt følge dig lidt. Det havde den så ikke lige der. Men det kunne jo, altså det kunne jo være ganske udmærket for selv en mindre klinik, ligesom at blive nævnt, selvom at det er kort, og det er måske er feel good og sådan noget. Så det kunne jo godt have en vigtig effekt, bare at komme igennem til den, selvom at det måske det store hele er småting. Jo, og så er der jo altså mange mennesker, der har husdyr. Så der er sådan et begreb i journalistikken, som ligesom er kommet endnu mere med nettet, som hedder News You Can Use. Altså, hvor man kan sige, hvis I kan komme med tre gode råd, husk at gøre sådan og sådan, eller nu er det ved at være forår, så skal du huske, at din hund den kan få de og de sygdomme, så nu må du heller gøre sådan og sådan. Altså, måske også vise, at I er forebyggende, og at I kan hjælpe. Altså, I skal jo være hjælpere også. Der er vi selvfølgelig ikke ude i den sådan, hvad kan man sige, det store skala af samfundsforbedrende nyhedsjournalistik. Men det kan I jo gøre direkte. Altså, jeg må indrømme altså selv... rigtig gode venner, at tingene bliver delt på Facebook altså, og nyhedsting. Og så der kunne I gøre meget mere ud af, og så til gengæld sige, at vores faglighed og vores relevans med den faglige lægebagage, vi har, kunne lige så godt blive omdannet til sådan nogle typer nyheder. Fordi det er jo godt nok, hvis det er fagligt funderet. Altså hvis de tre gode råd, I kommer med, rent faktisk er nogle gode råd i lægevidenskabeligt kan stå indenfor, så er det jo fint nok.
Og så kan I jo godt dele et billede af en sød hund ved siden af, eller en kat, eller en gris, eller sådan noget. Det må I jo selv om. Ja. Men det ser jeg heller ikke overhovedet noget, der udgår fra jer. Nej. Og det var også lidt det, jeg var min bagtanke med det her interview, eller den her podcast, var jo netop at pege på, at der er nogle muligheder der for både at hjælpe samfundet, sådan i citationstegn, og så også jo samtidig gøre opmærksom på ens egen ekspertstatus. Mm. Men nu nævner du sådan nogle nyhedskriterier. Hvad er det for noget? Hvad er det for en størrelse? Jamen, nyhedskriterier, det er jo, at den nyhed, man kommer med, er relevant for samfundet, den er relevant for mange mennesker, der er noget kvantitet i det, og det skal også være nyhed. Altså, det duer ikke det eller andet gammelt, man har liggende. Og hvis man gerne vil ud med sådan en nyhed, altså, og så er det sådan nogle nye kriterier, som jeg egentlig som selv har prøvet at producere i forbindelse med undervisning, jeg har lavet en bog, jeg skriver, det er de der nye nyheder med news you can use og gode råd og sådan noget, som især fungerer på nettet som gode nyheder. Men altså, det, jeg tror egentlig, at de fleste mennesker kan godt forstå, hvad der er en nyhed, og hvis du har skrevet 2,5 sider om en kanin, så var det nok ikke, altså så var det, nogle gange så kommer man til at skrive langt, fordi man ikke kan fokusere på, hvad nyheden er. Ja. Det vigtigste er jo, at det er relevant for samfundet udenom, og så minimum, eller så for borgeren, altså. Og så kan du indsnævre din målgruppe til at sige, at hvis det er borgere med hund, eller kat, eller gris, eller noget, så kan det også være relevant. Og man kan sige, at i og med, I står så ringe allerede nu, så vil jeg sige, så lad være med at fokusere kun på pressen, men fokusere lige så meget på at lave nyheder til nettet, og til relevante fora, fordi det er der, jeres læser, de er. Og der kan I komme lige så godt ud med dem. Men det skal jo stadigvæk have en ordentlig form, og hvad kan man sige, være produceret på en kort og indbydende måde, men stadigvæk baseret på faglighed. Hvis jeg skal komme med et konkret råd, fordi nu er du jo ikke dyrlæge, hvad hedder det, foreningen, og det er jo tit det, der måske er lidt udfordring her. Men altså, hvis man nu sidder som en privat praktiserende dyrlæge og synes, at jeg har masser af gode ting, så kunne man jo for eksempel begynde at tælle op på nogle ting. Man kunne begynde at tælle, hvor mange katte har jeg haft ind i de sidste halve år? Hvad fejlede de? Eller er der sket en forbedring her i egnen omkring svins sundhedstilstand? Jamen, altså sådan nogle små ting, hvor man bare tæller op på sin egne, og det er selvfølgelig så, hvad kan man sige, ikke landsdækkende videnskabeligt, men så kan man bare sige, at jeg kan se en tendens nu til, at vores svin har fået det bedre, eller vores køer, de er blevet tykkere, eller, altså man kan finde på masser af små sjove ting ved bare at tælle sine egne data op, hvis man altså har lavet dem, og så lave nyheder ud af det. Ja, og der er jo meget journalsystem og sådan noget, så det kunne man jo godt grave frem, altså. Ja. Fordi jeg sidder og tænker lidt på, nu vi laver det her interview, det er lige december lige nu her, og der er sådan lidt højtid for chokoladeforgiftning og tynd mave på grund af lidt for meget andet fedt og lidt for meget fedtkant fra flæskestegn og sådan noget. Det giver tynd mave hos hundene, men det kommer ligesom hver december. Men man kunne jo så, i stedet for måske vinkle det som, at man finder ud af præcist i dataen, hvor mange flere hunde med dårlig mave ser vi i december frem for en hvilket som helst anden måned, og så det var det ligesom nyhedsvinklen i det, eller hvordan forstået? Det ville være en god nyhed, ja. Altså ikke super samfundsrelevant eller sådan stor politisk, men bestemt en god nyhed. Og så kunne I måske give 3 gode råd til at sige, hvor meget and må du give din hund, så den ikke får ondt i maven. Ja. Og så sige, hvad kan man give ham vedkommende i stedet for, hvis den også skal mærke det jul? Ja. Så vil I røge lige ind som top 10 på BT, det lover jeg dig. Ja. Men det kunne jo være rigtig interessant, og nogle gange er det jo nok, at det bare er lokalmedier. Hvis det er en mindre klinik, så kører folk ikke nødvendigvis mere end 50 eller 70 kilometer, medmindre man har et særligt forhold til nogen. Så der kan det jo være nok. Men BT kunne jo være rigtig interessant. Ja, ja. Det er jo også, så skal du selvfølgelig lave en landsdækkende undersøgelse, men hvis du bare måler på din egen klinik eller nogen, og så laver det, så kan du jo komme i den lokale ugeavis og fortælle, hvordan det er. Ja. Og det kunne blive lige så sjovt. Nu var du enormt sød til sådan at stille op, da jeg sådan ringede til dig sådan lidt ud af det blå. Vi kendte ikke hinanden på forhånd, og så sagde jeg, det er okay, du vil gerne stille op til et interview her. Men det er ikke altid, man er så heldig, at folk er så hjælpsomme, som du så er. Altså, det er jo, journalister har jeg indtryk af, har mindst lige så travlt, som vi dyrlæger føler, vi har. Ikke? Så kan du give nogle hints til, hvordan kommer man igennem ellers, hvis ikke det lige er dig, man lander hos?
Jamen altså, bare lige for at præcisere, nu er jeg jo netop ikke journalist. Jeg lever jo egentlig af at hjælpe sådan nogen som jer med at komme igennem med jeres ting. Ja. Og sørge for, at det er relevant, det I laver. Altså, og hvis man slet ikke... altså hvis man, sådan, som jeg sagde, teknisk ikke kan finde ud af at skrive en pressemeddelelse og gøre den relevant, så kan der være to problemer. Det ene er, at man har brug for hjælp til teknikken, og det andet er, at det, man gerne vil af med, ikke er nogen nyhed. Altså, der plejer jeg altid ligesom at bruge noget tid med mine kunder på at finde ud af, at hvis det ikke er en nyhed, så er der ikke nogen grund til, at de sender den ud, fordi så bliver folk bare trætte af en. Ja. Men det er overhovedet, hvad kan man sige, indholdsmæssigt at finde ud af, hvad er der for nogle nyheder, man kunne have. Måske prøve at lave det, som vi kalder et årshjul. Altså, hvordan kan man time sine nyheder? Jeg synes, din idé er super god med den der hund. Jeg synes bare, du skal få den lavet, tælle op og få den lavet, og så dele den på nettet og se, hvor mange der vil dele den, fordi det er en sjov historie. Hvis du så husker de tre gode råd også. Og det... På den måde, der kan I jo ramme mange, fordi at man vil det. Så det er egentlig meget enkelt. Altså, du skal teknisk have dine ting i orden, så skal du selvfølgelig indholdsmæssigt have dine ting i orden. Så det, du spørger konkret til, det er, hvordan vi får fat i journalisten. Jamen altså, der er jo sådan nogle ting med, hvornår skal man tage fat i journalisten? Og det er for eksempel aldrig fredag eftermiddag. Det er måske midt på dagen på et tidspunkt. Og så kan man jo starte med lokalavisen, hvis det er. Og så se, om de synes, det er en sjov idé at måske sørge for, at man har nogen, der vil stille op. Hvis man nu har en dyreejer, som man siger, jamen ved du hvad, Lone nede fra Solsortevænge, hun vil gerne stille op og snakke om sin kat, som nu endelig efter x antal år er blevet fri for den her dårlige mave-agtigt. Altså, som det jo ikke viser sig, at 20 katte her på egnen har haft, ikke? For ellers er der ikke nogen nyhed. Jamen, så har du hjulpet en journalist med vedkommendes arbejde. Så det er jo noget med at forstå vedkommendes arbejdsbetingelser. Hvordan kan vi hjælpe vedkommende? Vil man stille op til interviews? Kan man have nogle fotos? Og lokalaviser kan jo også tit godt lide video. Altså det, at man kan sige, at du må gerne komme ud lige og lave noget på video, det kan også være vigtigt. Så det er sådan nogle klassiske råd. Altså, de har ikke for travlt til den gode historie, men de har for travlt til, at de sidder og snakker. Ja. Men det er sådan, hvis jeg skal prøve at summere lidt op her, så skal det ligesom på en eller anden måde være relevant for samfundet, også selvom at det så måske er en lille gruppering af samfundet, og den gruppering kan måske enten være lokalt eller med dyreart eller hvad det nu er, men det skal ligesom være relevant for et lille lokalt samfund som minimum i hvert fald. Og så skal man på en eller anden måde... Jeg vil godt lige præcisere, fordi jeg vil sige, den der med dårlig mave er Einstein. Altså, der kan jeg mærke, der får jeg sådan lige etiske problemer med at kalde det for samfundet. Altså, det er jo så dyrt direkte. Altså, ja. Det er et brugerproblem. Ja. Og der, det er så der, jeg siger, det kan være fint nok. Altså, hvis du kan... Altså, fordi lige præcis, når vi har et problem, vil vi jo gerne ringe til den her husvendt læge, som kan sige, prøv at lade være med at give... Pluto, den halve andesteg kunne spise, men prøv nu at give ham et stykke bryst, som du så skal selv lade være med at spise i stedet for, og så kan du måske give ham noget leverpostej, eller hvad det er, i stedet for, hvis den er så fedtfattig. Men det er jo ikke et samfundsproblem, men det er til gengæld news you can use. Altså det er en brugernyhed, som man kan omdanne til gode råd, og det er altid relevant. Hvis du så kan lave nogle opsamlinger, nogle tendenshistorier, eller nogle altså, hvis de endda kan vedkomme menneskeheden. Jeg sidder lige og er i gang med at læse Hanne-Vibeke Holsts bog omkring en epidemi, som kommer fra dyr og går så over på mennesker. Altså, så er vi jo oppe i en helt anden liga. Altså, hvis man har idé om, at der er noget, der går fra dyr til mennesker, eller sådan noget, så er det næsten altid relevant. Ja. Eller forholdsregler, mennesker kan tage for og undgå sådan noget her, så er det også næsten altid relevant, fordi så kommer vi ind i den type nyhedsjournalistik, som kalder altså risikosamfundet, hvis der er risiko for et eller andet. Og der vil jeg så sige, at der kan vi jo alle sammen huske kogalskaber og sådan nogle ting der. Så hvis man kan komme med sådan noget, så vil jeg hellere sige, jamen så er det altid en god historie, og så er det op til jeres faglighed at lade være med at overdramatisere, fordi det er der ikke nogen af os, der har brug for. Vi er bange nok i forvejen. Ja, og det undrer mig lidt, fordi her for lidt over et år siden, der kørte der sådan en virusdiarré i medierne, som hedder parvovirus. Og der var et par hundevalpe på Fyn, der blev aflivet på den baggrund, og så tog den ligesom fat i medierne der. Den kørte i 1,5-2 uger der, hvor folk der virkelig blev bange, altså, og blev skræmt, og den blev ligesom kørt lidt op. Og så sidder jeg som dyrlæge og siger, at det er bestemt relevant at få hundene vaccineret, så jeg er glad nok for, at den kører, men der var 20-25 tilfælde af parvovirus det år, ligesom der var 18 året før og 22 år før det. Altså, så der er vel sådan lidt svært at sige, hvorfor var det lige en nyhed det år?
Jo, og det er helt tilfældigt. Altså, der er ikke nogen forklaring. Det kan være, at der lige var nogle søde billeder af de der hunde, der blev aflivet. Altså, det kan man ikke forklare, og det skal man ikke prøve på, fordi der er ikke nogen forklaring. Nej. Men man kan jo sagtens som med sin faglighed i bagagen sige, at man også kan overvåge nyhederne, og så sige, at nogle gange skal man måske også gøre en dyd ud af at gå ud og sige, at det her, det var ikke nogen nyhed, fordi der var lige så mange sidste år. Ja. Altså, det kunne lige så godt være. Der er ikke noget bedre end at sætte en skræk i livet på folk. Det er det nemmeste ved at komme i pressen. Men derfor så kan man jo godt prøve at sige, at jeg vil også gerne prøve at sige, at hvis du gør de her tre ting, så er der ikke nogen grund til at være bange. Ja. Altså. Men det er også lidt for... Ja, undskyld. Og så egentlig se en faglighed i nogle gange også at gå ud og dementere historier, og gå ud og sige, at det er ikke det her, der er farligt. Det er det her, I skal være bange for, ikke? Ja. Der kørte engang en historie, som blev... omtalte også i journalistkredse om, at nu kom der sådan, det var sådan en sommerferiesituation der, ikke? Og nu kom der sådan en ny dræbermyg til Danmark, ikke? Ja. Og så kunne man ligesom, og den kørte som 10 minutter i sådan et 21-søndag-indslag med underlægningsmusik og det hele med den her dræbermyg. Ja. Og så fandt man ud af, at den havde slået en solsort ihjel. Altså, og der ikke var nogen som helst evidens for, at det kunne ramme mennesker. Og det er jo sådan et eksempel på, at der er nogen, der ligesom har reddet med på en dårlig historie. Og der kan det jo lige så fint, at de så siger, hvordan beskytter man så sin fuglebestand for det her i stedet for. Ja. Men så er vi også nede i mindre niche, altså, fordi folk har høns i haven og sådan noget. Altså, men det er jo sådan, ja. Det kører jo også med fugleinfluenza ind imellem. Ja. Men det jeg også lidt fornemmer på den der med Parvo-casen, det var, at der var nogen, der var bedre til at skrive pressemeddelelser end mig, som ligesom fik vinklet lidt, hvorfor at det var relevant, og det er måske så igen ikke så vældig samfundsstor politisk, men det er i hvert fald relevant for alle, der har en hund. Så det er jo trods alt, hvad det er, en 400.000 eller sådan noget i Danmark, eller jeg kan ikke tale ned i hovedet, men det er deromkring. Og de har så fået vinklet det til, at det så var en hund, der var kommet fra udlandet, så det var ligesom nyhedsideen var, at det var en virus, der var kommet ind i landet. Og så samtidig, så var der en case med hende her, der havde fået de her hunde og hundevalpe og sådan, så det er ligesom, der var nogle gode billeder i det, men der var også en case, hun hed så ikke Lone for solsortevinget, men hun hed så noget andet. Men der var ligesom et rigtigt menneske bag historien også. Og så, og så har de så på en eller anden måde formuleret fra starten, hvorfor det var relevant for andre end dyrlægen selv. Altså. Så ja. De har nok jo ligesom været bedre til at ramme de her punkter, du nævner her, vil jeg tro. Ja. Men Lotte, du skal have mange tak. Jeg ved, at du er travl, og vi har endda talt længere, end vi har aftalt. Så jeg synes, at det er rigtig strålende, det her. Har du noget, vi skal have med, eller en opsang, vi har brug for lige her til sidst? Nej, altså jeg vil sige, gør det relevant, og også for samfundet. Jeg synes, det er lidt den der fladnæsede hund, altså, som så kører som sådan en hovedhistorie fra en verdenskongres. Der har jeg sådan lidt... det er faktisk sådan lidt, på en måde er det sådan lidt tavligt, at det er den vigtigste historie, man kan komme op med. Jeg tænker, det er jo selvfølgelig en elendig historie i sig selv, at det har fundet sted og sådan noget. Det burde EU som organisation altså have fået stoppet i tide. Men hvis det er den største historie, man med så stor en branche i er, og med så mange dyr, I tæller for, hvis det er det vigtigste, man kan komme op efter en verdenskongres, at der er nogle hundesnæser, der er blevet forfløjet, så tænker jeg, så mangler I simpelthen noget grundarbejde i forhold til at få kortlagt, hvad for nogle historier er der, hvad for nogle vigtige agenda er der, hvordan passer vi bedre på vores dyr i det her samfund, fordi det er jo i hvert fald, det er jo i hvert fald også bæredygtighed at passe på sine dyr, og det er et sted, hvor alle vi andre stadigvæk er helt blanke for, hvad passer egentlig i det her, ikke? Så har vi lige været fokus på buræg, ikke? Og vi har stadigvæk også, der sådan almindelig forbruger en klar fornemmelse af, at de danske dyr har det bedre end de udenlandske og sådan noget. Men vi ved ingenting, og så holder I verdenskongres, og så skal vi have videre dansk nødlag på flad. Så der er nok at komme efter, vil jeg bare sige. Så god fornøjelse til jer. Men hvis vi nu skal have hjælp til at prøve at sætte nogle bedre agendaer, og du skal hjælpe os med det, hvor får vi så fat i dig? Jamen, der går ind på min hjemmeside. Hansen og Aspel Agenda. Ja. Men tak, fordi jeg fik lov til lige at sige det. Det er jeg bestemt glad for. Du skal i hvert fald have mange tak for din tid. Det var strålende, du ville stille op. Jamen, selv tak. Held og lykke med det.
Tak til Lotte for at have stillet op her med kort varsel, og tak til dig for, at du bruger din tid sammen med os her. Jeg håber virkelig, du har fået noget igen. Jeg vil i hvert fald mærke, at Lotte hun har noget på hjertet, og hun forventer af os andre, at vi også har det, og når vi kommunikerer, at vi rent faktisk vil noget med det, vi siger. Jeg tænker, at det er en besked, der taler meget til os dyrlæger. I hvert fald dyrlæger, der ser deres fag som et kald mere end bare som et arbejde. Vi har både lysten og pligten til at øge livskvaliteten for vores kæledyr og for vores dyr i Danmark i det hele taget. Hvis du har mod på at prøve at kaste dig ud i det her, men mangler idéer til, hvad du skal skrive om, så sørg for at få researchguiden over på hjemmesiden på sivp.dk/61. Den kommer vi til at grave os mere ned i næste podcast episode, så vi høres ved der. Hej.